Goddag. Midt i hele tumulten her i butikken har vi jo lovet jer alle sammen en hurtig video. Lidt om vores fødselsdag her på lørdag. Jeg må beklage, der kommer kunder samtidig, men det må I altså kunne leve med. Jeg vil lynhurtigt lige løbe over nogle af tilbudene, som vi har, og der vil helt sikkert løbe flere tilbud til. Der kommer en og hjælper dig lige om lidt. En af dem, vi har på tilbud, det er vores F29 Carbon fra sidste år, som har sat en god bid ned. Vores Ice Cream Truck, Surly stålcykel, Fatbike er på tilbud. Vores democykler er blevet sat ned til en ganske fornuftig pris. Den er sat 20.000 ned. Vi har fået fat i lidt lygter i kombosæt, som vi laver en fræk pris på til 175 kroner. Vi har sat vores Twin Six jerseys på tilbud. Der er lidt assorteret tilbage i nogle forskellige størrelser. Vi har vores hjelme og vores tøj fra Enduro på tilbud. Vi har lavet et specielt tilbud, der hedder sig, at køber man en cykel her på lørdag, så får man lov at finde for 30% af cyklens værdi og få med i stumper. Det vil altså tøj eller godkendte låse, eller hvad man nu har behov for. Det gør sig så, at kører du en cykel til 10.000, jamen så kan du finde tøj og stumper til godt og vel 3.000 kroner. Vi har flere cykler på tilbud. En af dem står faktisk herude, tror jeg. Hvis jeg ikke tager meget fejl, så er det den blå, der står der. En City Racer. Og det er jo alle sammen tilbud, som I kan finde priserne på inde på vores Facebook. Ja, det sidder I og kigger på nu, men længere og nede, der står priserne på det. Oakley har vi givet lidt rabat på. Bemærk lige, at vi har fået de nye hjem fra her den starten af april kom de på markedet. Så de er der. Vi har 2 Ambit 2 uger på tilbud. Vi har dog ikke på tilbud, men vi har fået Maloya hjem. Nu var det egentlig meningen, at jeg ville have sat stativ sådan her, så I ikke kunne se, at vi ikke har taget opvasken, men det så I ikke. Det her det er vores lille dameafdeling, hvor jeg har fået lidt forskellige hjem fra Maloya. Vi har fået lidt Otlo hjem, både i herre og dame. Nu bliver jeg helt i tvivl om, hvad der var med. Jeg har en snydeliste hernede, som jeg lige hurtigt kan kigge på, se om der er noget, jeg er ved at glemme. Bum. Vi har en 26-tommers Manitou Marvel Pro gaffel, den står heroppe. Det er den hvide, der står der, med den blå stil på. Den har vi sat ned til en tus. Vi har et GoPro 3, det er ikke det, jeg står med her, som vi får lov til at købe, det er mit eget. Men vi har hernede stående. Der står en børge der, en 3 plusser, black, med fjernbetjening og hele Moltjavsen. Resten af GoPro-udstyr, som vi har vi givet 50%. Vi har fået fat i nogle Petros-pumper til en 200 mand. Jeg kigger lige på min snydeliste igen. Shiu hjelme, 499, nu 50%, 250 kroner. Alt hvad vi har af Mavic, tøj og sko, alt hvad der er tilbage, har 50%. Ja, det er tæt på det, men der kommer mere. Kom ned på lørdag, det bliver fantastisk. Så bemærker jeg måske den fine hue. Det er ikke fordi det er så pokkerskoldt, men på søndag ude ved Rudes Stadion, der holder vi en demodag for Santa Cruz, hvor man kan få lov til at trille lidt rundt og prøve, hvad de også kan. Vi fortsætter chancen mandag og tirsdag ude ved Get to Go, ude ved Fredensborgvej, lige der, hvor I kan parkere jeres biler og køre over i Store Harskov, nær Bøndernes Hegn. I er ikke i tvivl, hvis I kører fra ved AB's træningsbaner på motorvejen, kører I der, og så følger Fredensborgvej, så kommer I lige forbi os på højre hånd. Der er vi på søndag fra klokken cirka 9:30 indtil pladsen den er tom. Og mandag tirsdag er vi der, nu skal jeg lige huske rigtigt, hvornår er det vi er der mandag tirsdag? Mandag tirsdag er vi der... Var det 2-5? 2-5. 2-5 bliver der sagt. Og onsdag, der tager vi også en demodag, men det bliver så her fra butikken, hvor vi holder onsdagstur. Jeg tror, det var det. Milton, har du noget at tilføje? Ikke rigtigt. Nej, han har aldrig noget at tilføje.
Vi ses hernede. Hej.